Hos Hjem & Fix sætter vi som Danmarks lavprisbyggemarked en ære i at finde det bedste krudt og sælge det til den laveste pris. Men selvom prisen er lav, så er den alt for høj, hvis nogen kommer til skade. Desværre er der hvert år flere, som kommer til skade på grund af fyrværkeri. Måske synes vi ikke, at beskyttelsesbrillerne matcher jakkesættet, eller at sikkerhedsafstanden og skiller for de voksne. Men lad os i år droppe de mange dårlige undskyldninger, og i stedet passe endnu bedre på hinanden. Ikke så mange undskyldninger. Godt nytår.